Indholdet på din skærm er ofte underholdende. Nu sker der også noget lærerigt, hvor du kan blive klogere på de ugennemskuelige dele af samfundet omkring dig. I Danmark medfølger mange privilegier, såsom fri sundhed, en god infrastruktur, en sund økonomi. Det betyder ikke, at vi undgår udfordringer, der truer vores økonomi og vores sociale liv. Både kapitalister, virksomheder, politikere og katastrofer kender vejene ind til vores private liv. Følg med her på siden Samfundsrelevant for at have en finger på den økonomiske puls. Og når jeg siger den økonomiske puls, så snakker jeg ikke om, hvordan aktierne går eller hvad renten er. Jeg snakker om nogle af de økonomiske forhold, som kommer tæt på og som kommer til at være afgørende for vores fremtid. Jeg snakker om kryptovaluta, penge, pengeskabelsen. For ved du egentlig, hvor vores penge kommer fra? Kun 5% kommer fra Nationalbanken. Ja, den grønne omstilling er en varm økonomisk kartoffel, og hvem ved, om på den anden side af døren står der en finanskrise og banker på. Vi lever i en tid, hvor sociale og økonomiske udfordringer truer vores samfund. Retfærdighed og bæredygtighed kommer ikke af sig selv i vores økonomi. Vi skal være med til at overveje og formgive økonomien. Men hvorfor er det egentlig så vigtigt? Hvorfor er det vigtigt at forstå økonomi og samfund på et dybt plan? Fordi vores handlinger som individer og som samfund påvirker verden omkring os. Hver beslutning vi træffer og hver handling vi udfører har konsekvenser. Det samme gælder for de politikere vi vælger ind på Christiansborg og i Folketinget. Hvis vi ønsker at skabe en bedre verden, skal vi forstå, hvordan økonomien dikterer vores handlinger og vores politikere. Lad os ikke være tilfredse med at være passive observatører af verden omkring os. Lad os i stedet tage ansvar for vores handlinger og skabe forandring. Lad os skabe den forandring, samfundet kalder på. Vi skal være oplyste, engagerede og kritiske for at det lykkes. Heldigvis møder man kloge og inspirerende hoveder hele året rundt, så der er gode grunde til at være optimistiske. Følg med, og så håber jeg, at vi ses derude.